Hej, Cici, det er Emma. Jeg er på vej til stationen, og der er en bil, der følger efter mig. Det er måske bare en, der ikke er på vej. Ved du, hvor vi er? Junior og Natasha er begge lyshår, og de er lige gamle. De forsvandt i det samme område på det samme tidspunkt af døgnet. Vi tror, det kan være den samme gerningsmand. Jeg har brug for en profiler, der kan forstå de her mønstre. Hvis der er nogen som helst chance for, at Emma Holt stadig er i live... Jamen, det tror jeg simpelthen ikke, hun er. Beklager. Så hjælp mig da det mindste med at finde en gerningsmand. Vi har ikke tidligere haft en serie i den her størrelse. Du mener, det har jeg ikke haft? Ja. Ud fra de info, I har indtil videre, så vil jeg mene, at han har sociopatiske træk og et højt og ukontrolleret aggressionsniveau. Han virker impulsstyret. Og der er også mulighed for, at overfaldene vil blive hyppigere fra nu af. Seksuelle forbrydere den her type, de holder først op, når de bliver stoppet. Vi gør alt, hvad vi kan. Det er jo bare ikke nok. Altså, hele Vestjylland går i panik, hvis de hører, vi leder efter en seriemorder. Tror du, han vil prøve? Ja. Jeg tror, jeg gør det snart.